De faldende priser på varer fra landbruget har vidtrækkende konsekvenser for den menige landmand. År efter år afsluttes årsregnskabet med røde tal på bundlinjen, og gælden til banken vokser, og så kommer spørgsmålet, hvornår er nok nok? En af de landmænd, der i år trak en streg i sandet og meldte sig i konkurs, er den tidligere formand for Landbrug og Fødevares økologisektion, Uffe Bie fra Ejstrupholm. Han fortalte sine historier og overvejelser, han havde gjort sig i forløbet på et møde på Landbrug Limfjord fredag eftermiddag. Det starter i efter sommerferien 2014, jo, hvor at, vi ligesom begynder at tage bestik af, hvordan er nu de der mælkepriser de, kommer til at se ud. Og jeg synes, jeg kan se på alle tegn, at de vil komme til at gå en del ned af. Og så henvender vi os til vores bank og siger, jamen, vi får jo behov for noget likviditet i løbet af 2015, og vi gør det måske allerede i løbet af 2014, og hvad gør vi så? Og svaret var jo, jamen, penge har vi ikke flere af, og i princippet var vi heller ikke interesseret i at få mere lån, for det gæld har vi sådan set fået nok af. Men så må vi se, om vi kunne finde en eller anden løsning, eventuelt om vi kunne parkere noget gæld i en periode, eller i stedet for noget afskrevet, eller hvad vi nu kunne finde ud af. Og det var vores bank jo sådan set ikke interesseret i på nogen måde. De sagde mere eller mindre bare med armen lidt over kors og sagde, jamen, det er jo sådan set mere dit problem, end det er vores. Og det var vi selvfølgelig lidt trætte af, at sige, jamen, vi må kan gøre et eller andet. Kan vi ikke lave en form for akkord og lidt andet? Og så siger det kan vi godt, men så skal det være med en anden bank. Og så giver vi os til at læge med lys og lygte efter en anden bank, og det er jo ikke verdens nemmeste, når man er landmand. Fordi der er jo nogle systemer, som siger, at landbrugskunder har de nok af. Men alligevel lykkes det faktisk at finde en bank, som godt vil have som kunde, men de vil ikke have noget gammelt gæld med. Og der er vi så skal til at finde ud af med vores daværende bank, hvad skal I så have for, at vi kan blive løsladt? Og der er svaret igen, jamen det kan vi ikke sige noget om. Og så kommer vi med et bud, og de siger bare hver gang vi kommer med et bud, at det er ikke godt nok. Og så siger jeg så det sidste til dem der lige før jul, at jamen, så tror jeg, I skal ud og passe vores køer. Et af de redskaber, landmanden kan trække på i situationen, er socialkonsulenterne, der er tilknyttet landboforeningerne. De har ingen økonomi med, men kan give råd og vejledning til at træffe de rigtige valg for den enkelte. Jamen, der er ingen tvivl om, at når den dag, hvor der bliver sagt rigtig stop for alvor, der er en form for ledelse, hvor der bliver sat det første punktum. Men så opstår der jo en ny slags komplikationer, kan man sige, som man så skal forholde sig til. Men, ja, og nogle gange så får folk jo den aftale, at de skal passe gården i en periode og kan blive boende i stues i den periode. Og det er jo sådan en lidt langsom landing fra den tilværelse, som jeg egentlig for mange synes jeg er en rigtig god idé. Det er meget bræt at skulle forlade gården næsten fra den ene dag til den anden. Og det er meget sjældent, jeg hører det. Altså som regel, så bliver de boende i stuehuset og får måske en lejekontrakt på en periode, så de lige kan sunde sig. Fordi problemet er jo lidt, når man har haft så voldsom en livskrise, som det er, så skal man også ligesom sunde sig for at kunne træffe nogle fornuftige beslutninger om, hvad man vil fremover. Og det kan de så gøre i den periode. Åbenhed og ærlighed er vigtige elementer for at komme videre fra en konkurs. Vi har valgt at fortælle det hele åbent til alle. Sådan set. Både, det første, jeg gjorde, det var at sende en mail rundt til vores, til vores familie, hvordan tingene hænger sammen, og til vores venner, sådan alle de vidste det. Og vi har været åbne omkring det, og det her, ja, i forbindelse med mit formandsjob, der, så har det været meget offentligt omkring det, og alle vores naboer har vidst, hvordan tingene hænger sammen. Og det har egentlig været rigtig dejligt, fordi så har alle kunnet komme og spørge til, jamen, hvordan det går det egentlig, og hvordan er det nu lige, og frem for, at vi har brugt den anden historie sammen. Og i forhold til vores børn, jamen, det var selvfølgelig rigtig, rigtig svært at fortælle dem, hvordan situationen var, at vi måske skulle risikere at skulle flytte. Og vi kunne ikke sige til dem, at vi skal flytte i morgen, eller vi skal flytte om måneden, fordi det ved vi reelt set ikke noget om. Men vi er i den heldige situation, at vores børn lige er voksne. De er mellem 18 og 26 år. Og havde de nu været mellem 8 og 16, det har været noget helt, helt andet. De har taget det meget roligt. Altså, jamen, de største er fået hjemmefra, kan man sige. Og lige nu har vi kun den mindste, der bor hjemme, og som går i 2.G. Altså. Så det har været, det har været okay. Jamen, altså, hvis tæppet er rigtig trukket væk, så kan folk jo måske ønske at snakke med mig om, hvordan skal deres arbejdsliv se ud, hvordan skal de bo, og hvad gør de andre. Fordi efterhånden, som jeg har snakket med rigtig mange, så kan jeg jo fortælle rigtig mange historier om, hvad andre landmænd har gjort
Fordi vi har jo inden for kriserådgivningen, der har vi erfagrupper, og vi starter snart gruppe nummer 15 og 16. Og der sidder folk jo sammen og fortæller hinanden om dels, hvad de oplevede op til konkursen og bagefter. Og nogle gange når vi også at høre, hvor godt de egentlig har det, når det hele er lidt på afstand. Uffe Bie runder af med et par gode råd til landmanden, der overvejer sin fremtid. Altså for det første er det nødt til at tage en kontakt til sin bank og finde ud af, hvad er muligheden her overhovedet. Og dernæst så synes jeg, at man skal i hvert fald være sikker på at være åben omkring det. De skal i hvert fald være helt sikre på, at deres kone eller ægtefælle ved, hvordan situationen ser ud. Fordi det må vi også konstatere. Det er jo desværre ikke alle steder, det er givet. Og så ser jeg det, få det fortalt. Og hvis man kan se, at det ser håbløst ud, jamen så sørg for at få stoppet i tide. Vi går med den der tanke, at vi stadigvæk har en mulighed for at komme til at overtage ejendommen sammen med en investor. Men hvis ikke man har de drømme, så synes jeg, at man skal se at få holdt i en fart. Fordi ellers dag, så er det alligevel opslidende at gå og arbejde med noget, og du ved ikke, hvor du er henne. Du har en periode, hvor der kommer folk og kigger på. Det er en ejendomsmægler, der ringer. Nu har vi nogen, der gerne vil se på ejendommen, fordi de måske vil købe den. Det skal man sgu lige vende sig til, og det vender man så nok aldrig lige helt til. Så hvis ikke man har en fuld og fast tro på, at det her det kan lykkes at komme tilbage igen på et tidspunkt, jamen så synes jeg, man skal se at holde op i en fart.